En sjov ting ved historien om ormen i mezcal er, at der er jo snobberi i alting. Der findes 2 arter. Der findes en hvid orm og en rød orm. Og den hvide orm går for at være lige knap så fin som den røde orm. Fordi den røde orm, den røde larve, den lever inde i agavens hjerte, inde i selve agavekroppen. Og derfor må den selvfølgelig være finere, fordi den lever i agavens hjerte. Mens den hvide orm, den hvide larve, den lever uden på agaveplanten. Og selvfølgelig så lige knap så fin som den røde orm. Der findes mezcal i Danmark, som har orm. Har du lyst til at smage en mezcal, hvor i der ligger en orm, så kan du prøve for eksempel en El Celorio mezcal, som har ikke mindre end 2 hvide orm i bunden af hver flaske. Har du lyst til at smage en mezcal med rød orm, så skal du have fat i en Gusano Rojo, som også er en udmærket mezcal, som har en rød orm i bunden af hver flaske. Har du lyst til at prøve at smage en kvalitetstequila, så gå ind på tequila.dk, hvor vi har Danmarks største udvalg af kvalitetstequila og mezcal.